Vi skal tale om etopoia, karakterbeskrivelsen i taleskrivning for andre. Bruce definerer etopoia som characterization, the art of capturing a client's voice in a believable and engaging manner. Lysias' biograf Dionysios af Halikarnassos siger, at karakterisering skabes gennem tanke, sprog og komposition, og Quintilian beskriver det som en slags dramatisk karakter i tragedie og komedie. I forordet til oversættelsen af Lysias' taler, der skriver Thur Hastrup også noget om etopoia. Han skriver, karaktertegningen den side af logografens kunst, som består i at lægge sin klient netop de argumenter og de sproglige vendinger i munden, som bedst udtrykker, om ikke klientens faktiske væsen, så i hvert fald de sider af hans personlighed, som han er bedst tjent med i den foreliggende sammenhæng at få trukket frem. Etopoia minder lidt om ethos, men vi skal skelne etopoia fra ethos, som er en appelform, og som er sådan generelt knyttet til persuasio. Ethos handler jo om at skabe et fordelagtigt indtryk af talerens person ud fra kvaliteterne klogskab, phronesis, moralsk karakter, arete og velvilje over for publikum, eunoia. Og her er etopoia til sammenligning en mere stilorienteret version af ethos. Etopoia skal være passende. Det handler om, at talen skal være passende for den person, som portrætteres. Når man skal arbejde med etopoia, altså karakterbeskrivelsen, så skal man sørge for, at sproget skal være levende og interessant, og det skal være passende for den person, som portrætteres. Altså talen skal fremstå autentisk, og det skal være troværdigt eller plausibelt, at taleren taler, som han eller hun gør. Samtidig skal det så også selvfølgelig være retorisk fordelagtigt. Det skal stille taleren i et godt lys. Så vi skal ikke glemme persuasio, som altid styrer alting i retorikken. Det skal selvfølgelig være hensigtsmæssig og effektiv retorik. Så man kan sige, det gælder ikke om at stræbe efter at indkredse talerens egen stil, hvis den stil er ufordelagtig, hvis den er uhensigtsmæssig. Hvis taleren er en meget kedelig person, så er det ikke formålstjenligt, at taleskriveren stræber på at fremstille lige netop det karaktertræk. Man må altså gerne forbedre inden for rammerne af, hvad taleren kan bære. Så man kan sige, at spørgsmålet om etopoia er i høj grad en afbalancering, hvor man gerne vil repræsentere talerens personlighed og også tage højde for talerens fysiske kapacitet, men man samtidig må tage hensyn til publikums forventninger, altså hvordan kender de taleren fra tidligere taler, fra andre sammenhænge, og endelig også vil tænke over, hvad der er retorisk hensigtsmæssigt, altså hvordan skaber man en tale, som bliver effektiv retorik. Klassiske retoriske teorier har også beskæftiget sig med spørgsmålet om etopoia, selvom det ikke altid er det bliver kaldt. Aristoteles skriver i hvert fald om noget lignende i 3. bog af retorikken. Han skriver, en skildring på grundlag af markante kendetegn, som føjer sig passende efter de forskellige slags mennesker og måder at leve livet på, kan også give udtryk for karakteren. Jeg tænker med forskellige slags på f.eks. det aldersmæssige, om der er tale om et barn, en voksen mand eller en olding, eller om det er en kvinde eller en mand, en lakon og en thessaler osv. Og lidt senere, hvis man så også taler i et ordvalg, som svarer til livsformen, så vil man få karakteren frem. Et landligt og et kultiveret menneske vil jo næppe sige det samme eller ytre sig på samme måde. Man kan høre her, at Aristoteles, når han taler om eller skriver om karaktertegning, tænker i typologier, tænker i kollektiv stil. Det handler altså om alder, køn, fødeby, kulturelt dannelsesniveau osv., altså nogle mere sociale kategorier.
Der er også andre ældre teorier, der har beskæftiget sig med etopoia, blandt andet Hermogenes i den progymnasmata-øvelse, der handler om etopoia. Det er altså en samling af, det har det taget fra en samling af progymnasmata-øvelser, som George Kennedy har lavet. Hermogenes skriver, Etopoia is an imitation of the character of a person supposed to be speaking. For example, what words Andromache might say to Hector. There are characterization of both definite and indefinite persons. Of indefinite, for example, what words someone would say to his family when about to go away from home. Of definite, for example, what words Achilles would say to Deidamia when about to go to war. Those characterizations are single when someone is imagined as making a speech by himself. Those are double when he is speaking to someone else. By himself, for example, what would a general say when returning from victory? To another, for example, what would a general say to his army after a victory? Altså igen, her har vi, at det ikke er individuelle karaktertræk, der betones ved karakteriseringen, men hvad en person i denne situation vil gøre. Hvad vil en general sige? Throughout the exercise, you will preserve what is distinctive and appropriate to the persons imagined as speaking and to the occasions. For the speech of a young man differs from that of an old man, and that of one who rejoices from that of one who grieves. Altså vi har igen ikke de individuelle karaktertræk, men en type, en social gruppe, der bliver lagt vægt på sådan demografiske træk som køn, alder, fødeby, profession, slægt osv. Christine Bruce, hun skriver om en moderne logograf, som altså også har på sin egen måde beskæftiget sig med spørgsmålet om etopoia, altså karakterbeskrivelsen. Og den logograf hedder Alan Perlman, og han har faktisk selv foretaget det, han kalder en stilanalyse i 3 niveauer. Det er en metode til at beskrive talerens individuelle stemme. Og der er 3 niveauer. Første niveau handler om sproglig stil. Andet niveau handler om retoriske teknikker, kalder Perlman det. Altså, men det handler her meget om måden at få en pointe frem, altså argumentation. Og tredje niveau handler om talerens intellektuelle karakter, eller talerens intellektuelle horisont, kunne man også kalde det. Det første handler om sproglig stil. Og her er pointen, at talen skal matche talerens individuelle talestil. Det drejer sig blandt andet om at lave en analyse af syntaksen. Hvordan plejer taleren at tale? Bruger hun lange eller korte sætninger? Hvilken slags sætningstyper plejer hun at tale i? Men det drejer sig også om at iagttage ordforrådet. Hvilke ord? Er der nogle særlige ord, hun er særlig glad for? Og måske også karakterisere det generelle sådan niveau, hvilket er det et stort eller et lille ordforråd, som den her taler har. Der var også antikke kilder om det her med den sproglige stil, og Bruce gennemgår nogle af dem. Blandt andet skriver Aftonius, at karakterisering skal udfoldes i en stil, som er klar, præcis, frisk, ren, fri for figurer. Dionysius henviser til, at man skal bruge klare og almindelige ord. Alle former for svulstigt, aparte og kunstigt sprog hører ikke hjemme i karakterisering. Altså det vi ser her, det er, at det er nogle meget generelle råd. Det er ikke individualiserede råd, der handler om at ramme den talerens individuelle stil. Men der er en enkelt undtagelse, og det er Lysias, som er kendt for at give sine karakterer, altså talerne, individuelle træk. For eksempel i forsvarstale i sagen om drabet på Eratosthenes, der er talerens sprog kendetegnet ved polysyndeton, altså hvor man bruger sådan meget eller man bruger små ord, hvor man sådan, og så skete der det, og så skete der det, hvor man kan sige, at det bliver brugt til at portrættere en mentalt forvirret person. Og i
den tale, der hedder om ikke at give invaliden statsunderstøttelse, der er der også en syntaktisk særhed ved den måde, som taleren taler på. Det er ikke så tydeligt i den danske oversættelse faktisk. Hvis vi går til det andet niveau i Perlmans stilanalyse, så kalder han det for retoriske teknikker, men vi kunne måske også kalde det for argumentation. Og Bruce anfører her, at det her punkt er måske det mest originale ved Perlmans stilanalyse overhovedet. Teknikkerne er sådan set velkendte nok, men det nye er, at Perlman han forbinder dem med at beskrive talerens individuelle karakter. Noget af det, som man skal iagttage her, det er, hvordan klienten får sin pointe igennem, hvordan argumenterer klienten, hvordan beviser klienten sine påstande, altså vil hun henvise til facts, vil hun lave nogle historiske referencer, vil hun fortælle anekdoter. Også noget med, hvordan klienten vil illustrere sine pointer. Taler hun i metaforer, fortæller hun vitser, eller laver hun følgeslutninger, eller giver et eksempel osv. Så iagttag, hvordan klienten argumenterer, og så forsøg at reproducere det i talen. Noget lignende er også beskrevet hos Aristoteles, siger Bruce. Aristoteles han skriver, det er også dette, der gør, at ukultiverede mennesker virker mere overbevisende i en masseforsamling, end folk med dannelse gør, som digterne siger. Den, som taler slet blandt vismænd, træffer tit den store mængde smag. De dannede udtrykker sig nemlig generelt og i almindeligheder, mens de andre kun siger, hvad de ved besked med, og bliver ved det nære. Altså den jævne mand, siger Aristoteles, har en mere erfaringsbaseret argumentation. Og et andet sted, at udtrykke sig i maksimer passer godt for folk af den ældre generation, og når talen er om ting, man har erfaring for. Det sømmer sig derfor ikke for den, der ikke har alderen, så lidt som at fortælle anekdoter. Det tredje niveau i Perlmans stilanalyse angår det, han kalder intellektuel karakter. Det minder faktisk ret meget om fronesis, altså en af etosdyderne, der handler om talerens klogskab. Men hos Perlman er det her tænkt mere specifikt. Det handler om en mere specifik viden eller kompetence inden for et bestemt emne, som taleren skal demonstrere. Perlman definerer det her som en autentisk portrættering gennem fremvisning af konkret viden, men hvis vi går det lidt efter, så vil vi se, at han faktisk selv bruger en løsere og lidt friere fortolkning. Det handler i høj grad om plausibilitet. Altså ikke så meget om, hvad den her person ved, men hvad han kunne tænke sig ved. Ikke så meget om, hvad denne person rent faktisk har læst, men hvad det er plausibelt, at han har læst. Det handler for Perlman om, hvad man kan få publikum med på, hvad man kan få publikum til at tro på. Og så nærmer vi jo os nogle af de her etiske problemstillinger, som Bormann fremførte i forhold til taleskrivning for andre. Fordi Bormann vil jo sige, at det er vigtigt, at talen gengiver et sandfærdigt billede af taleren. Og det er vi på vej væk fra her, når vi begynder at fortolke det lidt løsere, at det ikke handler om, hvad taleren rent faktisk ved, men hvad han kan komme afsted med, så at sige. Men for Perlman er det meget klart, det drejer sig ikke om etiske overvejelser, det her. Det drejer sig om effektivitet, altså grænsen går for, hvad taleren skal kunne bære hjem. Perlman er ikke den første logograf, der har en lidt kreativ tilgang til at fremstille talerens karakter. Ifølge Dionysios af Halikarnassos, så var Lysias også god til det her. Karakterbeskrivelsen handler ofte om at overbevise publikum om, at taleren, den anklagede, har en god karakter. Og hvis det er muligt, så kan taleskriveren henvise til omstændigheder ved hans fortid, hans opdragelse eller tidligere handlinger, som understøtter den her karakterbeskrivelse. Men hvis det ikke er muligt, ja, så skaber Lysias, siger Dionysios af Halikarnassos, en moralsk tone, som får karakteren til at synes troværdig og sandfærdig.
Bruce slutter af med nogle mere generelle betragtninger, som Perlman foretager, og de er i høj grad sammenfaldende med nogle af de ting, vi snakkede om, da vi diskuterede konverserende stil. Perlman kæder personkarakteriseringen sammen med en personlig sprogbrug. Altså den her konverserende stil, hvor man bruger førstepersons pronomener, hvor man laver uformelle sammentrækker, simpel syntaks, og bruger sådan lidt mere mundtligt jovialt sprog. Det mente Dionysios også var en god idé. Han sagde, at det er med til at gøre taleren til et menneske, og det er med til at skabe en forbindelse til publikum. Så det er retorikere og taleskrivere enige om igennem tiden. Ifølge Perlman så handler det her også om at undgå det, han kalder speech. Et ret godt udtryk, som Perlman opfinder. Hans begreb for nogle meget kunstige vendinger, som kun findes i taler. Altså hvis man siger, vi må, eller vi står over for en stor udfordring, så siger han, at der er ikke nogen, der taler sådan i virkeligheden. Det er noget sprog, der kun findes i taler, og meget ofte i politiske taler, og det handler bare om at undgå at bruge det her, fordi det er utåligt at høre på, og det er så utroværdigt, at man står og taler på den her måde. Så det gælder om at stræbe mod noget mere naturligt sprog, med naturlig mundtlig stil. I min artikel Taleskrivning og stil præsenterer jeg 2 gængse måder at anskue taleskrivning på, altså i særdeleshed i forbindelse med spørgsmålet om etopoia. Den ene måde at anskue taleskrivning på handler om, at man ser det sådan, at talen skal være skræddersyet til taleren. Den finder vi blandt andet i udsagn fra Bertel Haarder og i en artikel fra Margrethe Onsberg. En anden måde at anskue taleskrivning på er, at talen skal være tro mod talerens stemme. Talen skal være et autentisk, et sandfærdigt udtryk for talerens personlighed. Den måde at anskue taleskrivning og topoier på finder vi hos f.eks. Bormann eller Perlman. Det jeg siger i min artikel, det er, at de her 2 topoi om taleskrivning og etopoier, de minder ret meget om 2 generelle måder at anskue stil på, som er præsenteret af Wolfgang Müller i hans bog om stil, altså topik, det stilbegreb, som han skriver i 1981, hvor han siger, at der er to gennemgående måder at anskue stil på, 2 topoi. Og den ene er, at stil er tankens klædedragt. Style is the dress of thought, som er sådan en klassicistisk måde at se det på. Her anser man stilen for at være noget udvendigt, noget man tilføjer den færdige tanke, men samtidig er det også noget, der skal passe til den sociale kontekst, hvor det fremføres i. Altså det har noget at gøre med dekorum. Den anden måde er en mere romantisk topos. Her identificerer stilen med talerens personlighed. På engelsk udtrykker vi det style as man. Her ser man det sådan, at stilen udtrykker talerens identitet, eller at stilen inkarnerer talerens personlighed. Det er altså de samme topoi, vi finder om stil, som altså også går igen i teorien om taleskrivning. Det, der er min pointe, det er, at de 2 topoi ikke rigtig udtømmer mulighederne for, hvad man gør med taleskrivning. Der er noget, vi ikke kan gøre rede for med de her 2 topoi, hævder jeg. Der er simpelthen behov for en tredje topos. Og så introducerer jeg denne tredje topos, som handler om, at taleskrivning bør anskues som en mere kreativ og konstitutiv praksis. Hvor karakterfremstillingen har et mere produktivt sigte, hvor man med karakterfremstillingen konstituerer taleren med en personlighed, som fremmer sagen. Altså det handler ikke bare om at reproducere en personlighed, som findes i forvejen, men at man også kan forbedre og nyfortolke talerens personlighed. Samtidig har man også mulighed for i karakterfremstilling at reartikulere publikums eksisterende fortællinger om taleren. Altså igen, det er muligt at tage højde for publikums forventninger til taleren, men samtidig
Og ikke bare at blive hængende i, at man skal lave en ren reproduktion af det, men at samtidig også nyfortolke, have en skabende tilgang til taleskrivning. Så den her måde at se det på er en mere postmoderne skabende tilgang til at forstå retorik og sprog og taleskrivning. Og vi finder den også i andre steder i den retoriske teori og praksis, for eksempel hos Lysias, når han skaber en fordelagtig karakter i sproget, eller i beskrivelsen af Kennedys taler, hvor Kennedy og Sorensen de tilsammen skabte noget, som egentlig ikke fandtes i forvejen, som ikke var Kennedys naturlige taleskrivstil, men hvor de faktisk skabte noget nyt. Carsten Madsen synes at gå et skridt videre her i sit foredrag, der hedder Who is Speaking. Pointen om, at der er en forskel på talerens indskrevne persona og taleren selv, gælder nemlig ikke kun for taler, der er skrevet af andre. Det gælder også for taler, der er skrevet af en selv, altså faktisk også når man selv taler. Carsten Madsen skriver, The portrayal of character produced through a speech written by a speechwriter depends on the speaker's artistic capacity for bringing the character in question to life. In this case, however, there is in principle no difference between a speech written by a speechwriter and a speech written by the speaker himself or herself. The ethos produced by speech is an otherness, a persona or mask that the speaker assumes for the occasion in an attempt to meet the particular circumstances with the appropriate display of virtues and other character traits.